Jeg er klar. Hvem er den næste? Det er min tur, jeg vil lave den. Ja. Så skal man se, hvor dumt det ser ud bagefter. Prøv at lave noget fuldstændig åndssvagt. Ja. Så er det vores tur. 3, 2, 1. Dig. Så er det mig. Jamen. 3. Præsenter lige dit fine nummer, eller sådan et eller andet. Jeg er Anke, der vil lave noget sindssygt. 3, 2, 1. Er der andre, der vil prøve at stoppe den? Ja. Og dit nummer, det hedder et eller andet. Ja. Det er blevet springgraven. Det var en eller andet vildt. Der går et eller andet fuldstændig åndssvagt ud i tåbeligt, eller andet. Ja, så er det andet klar. Vi er klar. Jeg er præsentation. Ja. Nu vil vi præsentere et helt vildt åndssvagt nummer. Ja. Og dette her er Lærke, der vil udføre stuntet, fordi jeg tør ikke. Jeg får rimelig ondt i afstedet på drenge, når jeg gør det. Tag godt imod, Lærke. Ja, jeg er klar. Glad. Han lavede kage. Og nu er det videre til vores fjollede nummer. Lærke! 3, 2, 1, farvel, Lærke.